Vi vil i denne video tale lidt om undervisningsdifferentiering, og hvordan man som lærer kan inddrage det her i planlægningen af sin undervisning. Denne video er tiltænkt til lærere ude i folkeskolen, der synes, det kan være svært at forholde sig til i en travl hverdag. Det her er Marianne. Marianne er lærer i 3. C på Lindbjergskolen, og hun synes nogle gange, at det kan være lidt svært at tilgodese alle elever i sin klasse. Marianne føler, at hun glemmer både de fagligt stærke, men også de fagligt svage elever. Hun har en klasse, hvor der er en stor spredning af elevernes faglige niveau. Hvordan kan Marianne tilrettelægge sin undervisning, så alle bliver set og hørt? Inden vi kommer med nogle forslag til, hvad Marianne hun kan gøre i sin undervisning, vil vi kigge lidt på børnenes perspektiv. Her har vi brugt vores empiri fra vores elevinterviews til at tage børnenes perspektiv. Jeg forstyrrer de andre. Jeg er hurtigt færdig. Jeg er for god. Jeg keder mig. Jeg hader at lave et ekstra hæft. Jeg sidder altid over ved læreren. Mine veninder laver alt mit arbejde for mig. Jeg laver alt muligt andet, når det er svært. Det er svært. Jeg har altid brug for hjælp. Jeg bliver aldrig færdig. Vi vil nu komme med 3 gode råd til dig, der står i samme situation som Marianne. Det første råd det er, at det er vigtigt, at du kigger på alle dine elever, både top, midte og bund. Tit tilrettelægges undervisningen ud fra midtergruppen, men husk de andre. Brug de samme opgaver, men juster på kompleksiteten og fokuspunkter. For eksempel, hvor mange sider skal eleven skrive, eller hvor abstrakt skal eleven være i sin opgave. Tydeliggør dine forventninger over for klassen. Italesæt, at alle ikke er ens og kan det samme, og derfor har du forskellige forventninger. Vi vil nu fortælle lidt om forskellige gruppekonstellationer, man kan gøre brug af som hjælp til at undervisningsdifferentiere i sin undervisning. Her vil vi hurtigt forklare nogle af de fordele og ulemper, der kan være ved at dele gruppen i homogen og heterogen grupper. Fordelen er, at læreren kan tilpasse sin undervisning mere præcist til elevernes behov. Det giver mere hjælp til de svage og mere udfordring til de fagligt stærke. Eleverne de kommer på samme niveau med andre, og det giver et bedre flow, både op og ned. Ulemperne ved de homogene grupper, det er, at de fagligt stærke de kan blive glemt, og det er vigtigt at huske på, at alle elever ikke har samme arbejdskompetence, selvom de er på samme niveau. Og derudover kan det resultere i et negativt selvbillede hos de præstationssvage elever. Fordelen ved heterogene grupper er, at man kan udnytte forskellige kvaliteter i den fælles læringsproces. Man lærer nemlig meget af at skulle lære andre noget, hvilket gør, at den fælles læringsproces styrkes. Kigger vi på ulemperne, ses det, at de fagligt stærke elever ikke bliver udfordret nok og bliver ofte lærerens hjælper. Derudover så har læreren ikke altid tid og hænder nok til at hjælpe de fagligt svage, og man oplever, at både top og bund bliver overset. Vi anbefaler, at du som lærer forsøger at bruge begge gruppekonstellationer i din undervisning, da det skaber variation og tilgodeser alle elever, så de bliver set og hørt. Vi vil slutte af med at sige tusind tak for, at du har set med, og vi håber, at den her video har været med til at give dig mere mod på at undervise differentiere.